Yo, guys og girls, velkommen til endnu en video her af, og nu skal vi i gang med at træne her, og jeg tænker ikke, at jeg træner med ben i dag, fordi jeg har gået så meget i går, og jeg var på arbejde i går, så nu har jeg endelig ferie. Så det, jeg tænker i dag, jeg skal gøre, det er at træne med håndvægt i dag, og jeg har ikke trænet 3 dage, så også med håndgreb, og så måske den der, hvor jeg løfter op og ned på, hvor jeg ordner, hvor jeg løfter med hele den her stang her, men jeg gør det, det kan jeg lige vise jer bagefter. Stille og roligt i dag, jeg er helt smadret fra i går af, jeg lavede alt for meget i går, så jeg er helt færdig i dag, så har jeg taget min Real Madrid trøje på i dag, så lige for på den. Jeg tænker bare, vi går i gang med at træne her, og husk lige at trykke abonner hernede, hvis I kan lide det især, så. Sådan der, nu har jeg håndvægtet klar her, og jeg tænker bare at træne, som jeg plejer at gøre. Jeg tager det stille og roligt lige til at starte ud med, og så kan vi altid, hvis der er nogen, der skriver ned i kommentarfeltet, hvad jeg kan gøre bedre, eller hvis jeg nu kan træne lidt bedre eller sådan noget med at gøre det hårdere på mig selv, så skal jeg nok gøre det også. Men lige nu tager det stille og roligt jo. Men yes. Nu tænker jeg, om jeg kan finde ud af at gøre det her igen. Jeg har ikke trænet 3 dage, men lad os se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, normalt tror jeg kun 20. Hvor er jeg? 29, 29, 30, Måske snart, jeg skal tage mere kilo på håndvægt. Jeg tror, jeg tager 4 kilo i alt. 0,0 eller 0,5. Og så er den nok sådan 1,25 på begge sider. Så prøver vi simpelthen igen her. Og 1, 2, det var 2, vi kom til. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, Så er der simpelthen håndgreb nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Var det 15? 13? Nej, 14 var det ikke. 14 tror jeg. Jeg ved ikke, vi ser 14 nu. 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40 nu. Altså, i starten så kunne jeg mærke, at jeg var helt færdig efter 20 med de der håndgriber. Det er meget mere at holde det ved lige det her træning, fordi ellers kommer jeg helt tilbage igen, hvor jeg bare er helt slap igen. Jeg ved ikke lige selv det. Men det går da den rigtige vej, synes jeg. Jeg prøver at sætte den her ting til. Så er det simpelthen den her lille stang her. Den var mega lille. Men det tager bedre end ingenting. Så lad os prøve at se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jeg ved sgu ikke, hvordan den er for lille, den her, til at gøre det her. Men så kan man gøre et andet. Op i luften, kan man ikke det? Så gør man det. Sådan der. 1, 2, 3,
4 5 6 7 ja. Jeg tror sgu den er for lille, den der til at gøre det. Føler jeg for. Jeg ved ikke, om det er til, er det bare til en hånd, bare så. Det ved jeg sgu ikke. Men jeg føler, den er alt for lille, den her, til at gøre det her. Jeg skal ud og købe en større en, fordi jeg kan mærke, det er mega godt for, den her, for det her. Så. Og det var bare at vise, at jeg godt kunne gøre det her. Men ja, det var altså den her lille video her, lige for at komme i gang med at træne igen. Og ja, jeg sveder helt. Og nu har jeg ferie i dag, så det er faktisk ligger jeg 3 ugers ferie nu. Der kommer en hård video ud i aften, tænker jeg. Jeg har tid til at redigere, det gør jeg i aften en gang, tænker jeg. Der kommer nok en hård video ud i aften. Et eller andet tidspunkt måske, eller i morgen. Det ser jeg på. Jeg vil gerne lige slappe lidt mere af, og den her video, den er redigeret i dag torsdag. Ja, jeg lader den her video torsdag her. Så ja, tak fordi I så med. Husk at give den like og kommentere ned hernede og abonner. Det ses vi bare i næste video her. Hej!